Hjemlig hygge. Hjemlig hygge. Trygge. Borgerlig lykke. Snart er det noget, som kun var engang. Så lad os da slutte med denne sang. Usaltet smør i min kaffe, ser selterne i min joint. 1,5 gram og kun en halv smøg. Svider koffein, miljer i min øjen. Jeg er alt for få timer i et døgn. Ilands problemer, ved hvad jeg mener. Det kræver ingenting at leve, så jeg stener. Prøver at vende mig til at klare mig med mindre end en hel by af gennemsnitlige inder. Er der noget at gøre, når man gerne vil hindre? Opfunden deling af det fjerne og indre. Militær, hvis du har en hjerne og lindre. Fremtiden er gætværk, fortiden minder. Hold nu ud, vold hurtigt på stopuret. Oprethold buret af 12 mure, giv de rige optur. Middelklassen skal være grundangst og småsur for at optræde som den optimale forbruger. Overspringer weed, giver et skud af dopamin. Direkte produktiv er på sprut og kokain. Recept medicin, tusse gammel vin. Mere vil have mere narkolyd og paradigm. Lad dem være til grin i deres samtalekøkkener. Mind dem om at længe låne, aftalen løber. Aftagende løfter, hold på frø og havemøbler. Snabeltykker tøfler på, når deres mønter går i stykker. I det mindste kan vi lave weed selv. På jeres ord, vi kan ikke slå os ihjel. Lad hele verden være igen til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. I det mindste kan vi lave weed selv. På jeres ord, vi kan ikke slå os ihjel. Lad hele verden være igen til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. De siger alle sammen, de er demokrater, men tager kun imod ordre fra embedsmænd og scenografer. Alle magtmennesker, der mænger sig med bankmænd, burde grundlæggende dømmes som landsforrædere. Alt muligt, vi tror er sandt af propaganda. Hvad hvis alle kun var slaver om mandagen? Hvad er værst? Ritalinfabrikker eller kokaplantager? Hvorfor siger folk, de ved, når de antager og prøver på at redde verden fra en væltepeter? Tror du virkelig ikke på ekstratemporale entiteter? Tror du markedet kan løse sine gældsproblemer? Tror du universet giver en fuck for gram og centimeter? Stilen bliver alvor, når den ironiske fejler. Råstoffernes ende stopper væksten. Vi fejler ufravigelige principper som ioniske kræfter. Korporationerne leger med de jordiske rester. Uanset hvor mange harmoniske streger de lakonisk beregner, er det logisk for andre, ontologisk forankret. Axiomet af Brahman. Byt atomiske tanker med anatomiske anker til kroniske mangler på dynamisk ekvilibrium. Ude af balance lige siden neolitikum. Hvad med ikke at hylde psykiatrien som minimum metylfenidat, fluoxetin og lithium? Der opererer det monetære pyramidespil. Strukturelt fælles selvmord, makrosyrenidepille. Stik dem en lysærksyre, diethylamidepille. Den dyreste hidtil, Anders har tyrebid til. Men vi kan nu ikke lave LSD selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Lad hele verden være ihjel til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. I det mindste kan vi lave weed selv. På jeres ord, vi kan ikke slå os ihjel. Lad hele verden være ihjel til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg ville stille ind, drop ud, køl ned, fuck penge. Lad nu det hele skift, giver jok på koblingen. Stop fordoblingen af pengebeholdningen. Lær at reparere shit, lær noget om lodning. Læs op på overbefolkning. Læs op på pig oil production. Det ender galt, det er ikke en overfortolkning. Du tror mig ikke, tjek kilder før du danner holdning. Slut med sprut, start på økologisk weed. Hjælp det selv, så er det økonomisk stil. Kom ud af gæld til den pengeindustri. Sælg din bil, hvis den ikke kører på el. Har du da gennem benzin? Du må være skizofren eller borderline. Okay. Markedet fungerer bare roligt. Alt ordner sig, når olieprisen stiger, og det bliver for dyrt at låne. Det er klart, der er styr på det. Jeg kan kun konstatere, småforvirret portrættere dem, der lægger mediestrategier, når de burde omrokere. Strukturere bæredygtigt, plotte opdatere. Hvor vores podcaféer, det kunne være fucking blær. Holder nok ikke vejret, spytter jabba dabba du rap. Guldbars i fuld fart, tårner mod dig med stuesnak. Forsager kuglerammen, holder mig fra gruppepres. Hunden sauerkrydset med en kushfar. Alt fuck som Tupac, halv fornuftig uldfrak. Helt stil udefra, indeni, udkraft. Styrker psyken, lytter, tyder, lytter, ryger, blue sky. Hygger, dyrker, krydder, urter, brøller, øl og julesnaps. Jeg vil meget hellere dyrke nogle planter. Og jeg vil meget hellere sylde tomater, inden jeg vil sælge sjæl, skylde dukater til i forvejen alt for rige psykobonuspater. Hvis nødvendighed bestemmes af algoritmer, hvis beslutninger træffes på baggrund af halve notitser, sendt eller lobbyister, altså skrædder noviser, der tror det gode pine død er det, der skaber profitter. Kalder det poliser, men det brændte breve for med fint. Landets kriser kan man fint handle slaver frit. Patienter og soldater fandt en take og sit. Våben, kemisk industri laver mad af gift. Skaber de fri samfund, eller lader de som om for at komme til at fremstå alfatterlige. Når de på redderlige, selvoptaget de spreder had og gør folk stadig mere modtagelige overfor. Krig mod stoffer, krig mod terror, krig mod fattigdom, der gør det helt værd. Ingenting stopper, alting er præcis som det synes det skal være.
mindste kan vi lave weed selv. På jeres ord, vi kan ikke slå os igen. Lad hele verden være lige gæld til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. I det mindste kan vi lave weed selv. På jeres ord, vi kan ikke slå os ihjel. Lad hele verden være lige gæld til sig selv. Alt er lort, men lad os hygge os alligevel. I det mindste kan vi lave weed selv. Vi kan ikke slå os ihjel. Alt er lort. Kører han der? Nej, han kører på mig. Nå, så vækker han live, fordi han kører. Den halve på maven nu. Det bliver bedre og bedre det her. Det er min næste musikvideo. Jeg lover det. Ja. Nå, så fik du den af.